YouTube, det er Kane Game her, og ja, vi har så minilyn med på patrulje, som er os. Vi er også to, som der er channelen. Yep. Og jeg håber, I nyder at se videoen. Men vi tager på Highway Patrol nu, mens jeg har lavet minilyn, han har speedtrap på. Ja, jeg har speedtrap på, og så måler vi andres hastighed. Så vi kører lige i røven af dem, og så måler vi bare deres hastighed. Vi starter bare ud. Vi starter en Lamborghini lige nu, men vi skal videre til en Lexus bagefter. Og ja. Nej, Bugatti, undskyld. Og Bugattien, den har lavet en minilyn, som hans første skin. Så han er faktisk rimelig god. Eller han er god af hans anden skin. Jeg er rigtig stolt af ham. Men jeg vil sige tvivl om, jeg er så mig, der er. Det er mig, der er. Det er ikke Gamers Pro, og det er ikke design til mig. Ja. Og minilyn, du er... Hvad hedder din den hedder Danske Gamer. Vi har en længere op der. Ja, lige dem der. Prøv lige måle ham. Du skal længere frem med. Hvorfor har vi en rødgang i? Ja, det er 10 km i timen. Det er bare at tage ham. Nej, ikke på den måde, mens du sidder siden. Kan du ikke? Jamen, så hold ind til siden, så tager jeg en bil. Du kan tage den gamle Lexus. Ja, jeg tager ikke Lexus. Ja, okay. Holder den der? Det er åbenbart. Nice. Nå, den der bil, der så lavede mig, jeg lige fik støren. Så. Ja, sådan der. Der kører vi. Kom. Jeg tager en speedtrap her. Ja. Lige lidt bag dem. Og så siger jeg bare, hvem du skal pulle over. Ja. Lol, den gider ikke at måle hastigheden på ham der. Hvad sker der? Hvad sker der? Der var en her. Hvor? Lige foran jer. Nej, ham her. Ham i den grå her. Ham der kører her. Hey. Ja. Ham der. For helvede da. Ham jeg skubber på. Jeg vinker den der. 49. Det er lige til... Du kører langt lige foran. Det er et bøde på $100, sådan cirka. Jeg kan nok ikke få skiftet til dansk. Jeg hører godt nok stadig meget amerikansk. Jo, det er en dansk for mig. Ja, det er for dig. Det svin, jeg gider fandme ikke køre efter. I order you to stop that vehicle! Nej, jeg vil ikke stoppe min bil. Du har dræbt en. Ja, jeg har dræbt en. Ja. Nå, fandt det. Nå, jeg kørte ud på patrulje ude på en vej. Han flygter. Hvad er den? Stopper han? Hvad? Han stopper, nu kører han igen, det svin. Jeg skal bruge assistance, jeg melder ham bag. Ja. Og vi har også politiets Mercedes i virkeligheden, men de var det ikke noget med, de havde kun bestilt 3 eller sådan noget, til en prototyp, og så var de ikke glade for dem, så måtte de ikke... Der er lidt plads at sidde i. Og de skal begynde til at tage et spil der, og der skal knippe der, og jakkerne der. Nå, han gider simpelthen ikke på love ham der. Kører du i venstre banen? Hvad? Jeg kommer ned til dig nu. Jeg er her. Er det ham der? Nej, han er der helt... Hvorfor? Han dashbordet. Så er han dashbordet? Ja. Hold. Jeg må lade farhest. Kom her. Ej, hvad har du gang i? Jeg skal have den røde bil derinde til siden, når han kører, eller se hvor hurtigt han kører. Nej, det kan jeg gøre. Så gør du. Hvor drejer han? Han drejer eller hvad? Ja, han drejer. Jeg tager ham lige her, og jeg tager ham lige her. Jeg kører lige længere op, så tager jeg ham her. Ja, det bliver nok ikke en realistisk patrulje, men jeg skal nok komme nogle af dem. I order you to stop that vehicle! Hvorfor kan han ikke stoppe med ud? Jeg har en while on duty. Og så det spawner de. Trælste. Jeg har en motorcykel, hvor der sidder 2 personer på. Jep. Der. For satan, jeg... Stikker de af, eller hvad? Det er ikke. Gør de? Det gør de. Stikker af. Afsted. Det er jeres egen skyld, hvis I går galt. Fuck, nej. Pis. Kæft, det var dumt gjort af dem. Kør lige længere ned og blokér vejen.
Hallo, nej, kør ned og blokér vejen. Hvad? Vi skal blokere vejen hernede. Anholder du? Jeg tager den der motorcykel der. Tager du den motorcykel der? Tag den motorcykel. Nej, jeg tager ham. Tag ham. Hey, fuck lige af. Hey, gå lige af. Gå lige af den. Hey. Udshål. Nej. Jeg har en flygter. Ja, jeg vil skyde nogen. Er det fattigt, okay? Den er hurtig egentlig. Ja, det er det, jeg siger. Og jeg troede, jeg havde verdens hurtigste gadebil i by. Det er rigtigt. Jeg sagde jo motorcyklen mig sindssygt. Kører han længere op, eller hvad? Ja, jeg har. Jeg siger til dig, at du skal dreje ind. Nej, jeg er sgu da hurtigere end dig, mand. Okay, han er nok kørt ind på motorvejen. Han er dernede, tror jeg. Ja, jeg så ham godt. Du sagde det for sent. Lad være med at skubbe på mig. Jeg har mistet begge mine side der. Okay, han er mistet. Er han ikke? Jeg kører ind på nogle af de motor. Jeg kører hernede. Se ham. Jeg kan finde ham hernede. Jeg kører længere op på motorvejen. Jeg prøver lige at køre igennem tunnelen hernede. Jeg har ham. Jeg kan se ham. Ja, jeg kommer nu. Back up. Jeg har ham. LOL. Hvad? Jeg har en flugtpolice. Jeg har en flugttaxa. Jeg er eftersat. Han har stjålet en taxa. Hvad hedder det? Ja. Stjålet en taxa. Han kører op mod dig her nu. Jeg kan godt se, om han kører henad til os. Jo. Kan du er det dernede ved dig? Nej, han kører længere op. Okay, jeg har. Fucking ikke kom forbi på grund af de lortetaxer, de ikke kan holde ind til siden. Pull over now! Jeg har fået ham pullet over. Bare hold dig bagved. Stop. Det er ikke ham. Han er længere op. I order you to stop that vehicle! Hørte du ikke radioen? Politiradioen, de sagde en rød... Jeg har en motorcykel her. Sagde de ikke noget over radioen, at de har en rød taxa? Nej, en gul taxa. Jeg har jo for satan, jeg kører sgu da over 200, mand. Er du sindssyg? Jeg kører over 200 bare for at komme efter ham. Pull over now! You have been warned! Skal jeg komme ned til dig? Nej, jeg har ham. Jeg kører bare lidt bag ham også. Jeg kommer ned til dig. Ja, han er sgu lidt nemmere. Fordi... Dammit. Kører lige ind i noget. Han kører i Squad Park Street hedder det. Skal du bruge hurtigt backup eller Middle Park. Han kører i Middle Park. Jeg har muligvis to personer på motorcykel efter til dig. Jamen, jeg skal lige tage ham og taxachaufføren først. Det er helt sindssygt. Men han kører virkelig som en rød banan. Hvad fanden, han kørte lige motorcykel ned der. Okay, der er jo kun én på motorcyklen. Han kørte motorcykel ned. Ja, jeg tager efter dig så. Satan. Jeg kan stoppe, mand. Kæft, du kom langt. Ja, jeg kører også i røven af ham nu. Star J. Kører Star J. Jamen, jeg tager bare masser fart. Jamen, jeg kører Star J nu. Jeg kører videre til Bugart. Altså, hvad det hedder forholdelsen. Han kører galt. Jeg har ham nu. Jeg sætter ham ud på motorvejen. Unicorn Drive West. Jeg har ham. Jeg blokerer ham. Jeg har ham. Jeg er på vej. Lige meget, jeg har fået fat i ham nu. Okay, kommer lige over til. Jeg har fået fat i ham, og han er død nu. Han er nede. Yep. Hvad fanden var det der shit, der han laver der? Men jeg synes sgu, det er en skam, du har kommet til at lave en fejl der, hvor du har spejlvendt det der bil, men det er sgu ikke nok at vende. Det er som det er, så kan du ikke gøre det bedre. Nej, jeg kan godt lave det igen. Ja, men du kan ikke gøre det bedre nu. Der var du skam. Er du rødt på dig, eller hvad? Nej, Hvis jeg kører over for grønt, og der bliver rødt ved dig, så kører jeg bare over for rødt. Hvad fanden har jeg taxichauffør en gang i? Der var sgu da rødt for ham.
Ja, det synes jeg. Tager du ham? Tager du ham? Jeg har ham. Ej, han går ud i taxien. Han går ud. Bare anhold ham. Tag ham. Tag ham i håndjern. Hey, nej. Bare træk ham ud. Jeg har en her. Jeg har en stjålende bil. Jeg har en stjålet superbil her. Ja, han flygter. Kom ind til siden. Du skal ikke skrive ham ud. Ikke skrive ham ud. Jo. Okay, det var altså fedt med en eftersættelse. Nej. Hvad er der? Hold lige bilen indtil. Men det her det er ikke en realistisk patrulje, er det? Det ved jeg ikke, men... Der er en taxa, det er nok en patrulje også. Ja, der kommer vores backup. Det kommer der nu. Jeg er eftersætter en anden. Der kommer rimelig stor til taxa. Stopper han kører for rødt også. Ja, jamen så tager han. Pull over now! Du kan sætte mig køre til siden i det andet vejbanespor. Ja, ved du hvad, jeg skal bare blive der. Jeg skubber ham over. Skubber ham over. No. Så kører svinen kraftigt. Kører han fandme væk. Jeg tager ham her. Hvad fanden det skulle da... Jeg holder med siren, så tager han ikke at køre, skal du tage. Bare træk ham ud af bilen. Bare træk ham ud af bilen. Blokér vejen. Step out of the damn vehicle and no tricks. Jeg har ham. Ja. Jeg vil ikke kasket. Hvad? Folk har ingen respekt. Jeg kører ham ned på politistationen med det samme. Hvis du lige kører med, hvis det er. Ja. Kører jeg ham lige dernede. Så skal man lige have... Kan du køre efter hen mod politistationen, hvis du kan finde en? Ja, jeg tror der er en her et sted. Kører bare langsomt dernede. Nej, men jeg kører stadigvæk på blink. Ja. Hvor hurtigt er mit blink ikke ved dig? Ja, vi kører modsat retning. Det er da rigtig langsomt, tror jeg. Jeg skulle lige glemme modsat retning. De krænder mig bare. Hvad var lige det der, han lavede der? Det skal blive interessant. For helvede, så kører han selv ind i mig svin, mand. Du kører altså modsat retning. Okay, skal vi spare... Hvor der er en her? Jeg finder lige den. Den er... Ja, det er ikke den der, de... Jeg tror, den er længere op. Nej, nu ved jeg, hvor der er en. Ej, jeg har den kort nu. Det har jeg også. City robbers, watch out! Nej, jeg kører selv dernede. Der. Please proceed to Kører du med? Ja, jeg kommer bagefter. Jeg tager den nærmeste. Ja. Jeg kender indgangen på kortet nemlig. Jeg tror ikke på den til på vej til det samme. Det er over mod sådan en lille, hvor der er sådan en lille parkeringsplads og sådan noget. Ja, så er det den. Den med, jeg skulle dreje der. Fortsæt det ud. Sur, ja, det kan man fandme nok sige. Jeg er dernede nu. Folk, de føler sig langsomt, så det... Okay, jeg kan se stationen nu. Jeg er dernede nu. Og det er... Jeg kommer lige ud af ejen her. Fanden, hvordan får jeg ham ind i den så? Det ved jeg sgu ikke. Alt. Sådan der. Sådan. Nå, nu går jeg ind i den selv. Ja. Fordi jeg har gået off duty, så nu går jeg lige on duty igen. Var de hurtige, ikke også? Ja. Så jeg kan finde politistationerne, når det er, jeg kører dem hen selv. Ja, hvad laver han her på politistationen? Jeg kører Bugatti. Ja. Nej, jeg kører motorcykel. Okay. Hvis det er okay? Ja. Jeg tror bare ikke med DLS, V6 det virker på motorcykel. V6, jo, det virker på motorcykel. Godt. Ja, jeg har testet en gang.
motorcykel, den er her. Hvor holder den? Hvad er det? Okay, min, den virker. Og så har vi også... Husk lige at fortælle om vores Corvette her, den har eller bare Ja, lige... det er vores Corvette, som vi også har lavet til for sjov. Ja, Jeg har lavet Har vatten. til... så tager jeg tager også motorcykel. Og så skal du også skifte dragt. Okay. Hvad er nu den hedder? Ja, det er Nose, eller... Det er News Patrol, tror jeg, eller noget siger. Nu skal jeg bare lige have startet min blink. Det virker på den her. Det er ikke sort, vel? Nej. Jeg skal bare lige have det Så ændret. det... Så skal der. Ja. Det er det, hvis det er mig, der siger det. Det er lidt pilot. Kan du se, at jeg skifter bænk, eller hvad? Jamen, prøv at jeg kan ikke se noget lige nu. Jeg skal lige finde min uniform. Nu minder mig, om den var på nummer 8. Vores dejlige Hvor finder du Bugatti din og vores henne? dejlige Corvette. Hvad? Hvor fandt du din uniform henne? Den fandt jeg... Den gik jeg jo bare ind på politistationen og tog. Jeg kan lige prøve at... Jeg ved ikke om, hvad det er for en. Det er, du skal på side... Jeg finder den i... Du skal på side 7, nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Side 7, nummer 6. Ja, her er den. Tak. Nej, det er ikke den. Der er den. Jeg har. Jeg skal lige have en Gør vi. hjælp på. Det er bare alt du. Jeg gør lidt trainer. Ja, okay, det kan du også godt. Jeg har min måde, altså. Hvordan tager du den på et trainer? Og min arme bokker. Der er en police, der er. Hvad fanden laver den der? Der er en FBI, der har lavet en pizza. Nej, de er døde. De er eftersat en fods på våben. Kom nu, vi kører bare videre. Ja, de klarer nok 3 betjente hele. Ja, jeg tror sgu ikke, der skal vente til. Au! Brems! Det var over for rødt, det der, det må du ikke. Hvor skal du hen? Jeg har lige en rød bil her. Gældelys. Det er bare træls, at man ikke kan tjekke ID her på motorcyklen. Skal vi tage motorcykelpatrulje? Eller highway? Dammit! Kommer du, eller hvad? Ja, jeg synes, vi skal snart have alt det her gul væk på motorcyklen. Det synes jeg, det er grimt. Hvad? Jeg synes, det er gul på motorcyklen, det er grimt. Hvorfor? Jeg synes jeg bare, det ser grimt ud, synes jeg. Jeg synes, der skulle have stået politi på kassen af den. Det kan du også selv lave det. Ja, det er også det, jeg tænker. Fortsat sving. Hold kæft, der er trafikprop her. Hvad kan grunden være til det? Gammel mand. Vi tager lige hernede, kom hurtigt. Kør lige så stille. Jeg har en while on duty heroppe. Jo, der. Ham der løber der. Jeg tager ham. Ikke skud.
Jeg ville bare skudt væk fra ham, men det kunne jeg ikke. Jeg har ham. Godt. Jeg kan på en, der kan komme og hente ham. Ja, det kan jeg godt se. Eller høre. Lol, så går han bare med sin telefon med, så han er han hjem. Lol. Watch your back, Buddha. Kommer du? Hey, watch it. Selvfølgelig gør det. Hvad skal du derop? Perfekt lavet det der. Fuck. Kan jeg lige få dig hjælp med at tage den her på den her tunge motor? Det er bare flip. Det er jo bare... det er traineren, der gør det. Flip. Gå ind i traineren, og så tryk flip, eller bare tag den. Så kan du tage den igen. Hvor lang tid har vi filmet i nu? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har ikke set det. Vi filmer bare en tid. tid. Vi er på det der vores motorcykeltur, så kan vi lige. Ja. Dammit, og så skal jeg også lige lave min Porsche-fight. Nå ja, YouTube, jeg er også i gang med en Porsche. Dansk politi Porsche. Det er ikke særlig godt i starten, men alligevel. Ja, det er den første, jeg er i gang med. Vi går ned på Burger King og får noget middagskab. Du mener Burger Shot? Ja, det er, hvad jeg kalder det, Burger King. Vi har en superbil, ham vil jeg gerne have til siden. Jamen, jeg tager på Burger Shot. Du kan sgu bare tage ham. Nej, ham gider jeg sgu. Jeg vil hellere på Burger Shot. Det tror jeg sgu ikke. Det lyder bare som om man skyder et eller andet. Det er kun Anne. Det er også lige meget. Husk, man må ikke have hjelm på med derhen. Goddag. Lol, der er ingen betjening. Det er fandme for vagt. Betjening. Jeg skal ikke komme ind til det. Du prøver at se, om vi kan skyde op. Okay, det der. Det var da godt lige at gå væk. Der er det mindste godt mod på. Det har jeg også. Fuck dig. Hvad vil du gøre, hvis jeg hugger din motorcykel? Jeg tror bare, at det fører til pumpen. Seriøst? Svin. Jeg har en her. Ja, hvad skal vi kalde det her gameplay? Det ved jeg ikke. Det er ikke nu, når vi sidder og snakker med dem igen. Jeg er en flygter. Det er modtaget. Jeg overvejer at hjælpe dig. Overvejer du? Skal du ikke hjælpe mig? Det er hvad? Jeg har med i den grå, eller i den røde familiebil, der kører længere ned her. Røde familiebil? Ja, jeg kører i en rød familiebil. Jeg vil have med i en blindbil, men det kan jeg ikke. Jeg er bange for, at han skummer på mig, så jeg dør. Det er ham der. Ja, det er ham der. Rød stationcar. Det ligner lidt den gamle Citroën. Citroën, det er også Citroën. Du må bare ikke kalde den. Skal du ikke have hjelm på? Jo. Jeg skyder ham bare. Nej. Jeg pumper en stik. Jeg har en dæk. Og nu går vi til at pumpe dit andet dæk. Sig nu, du holder ham inde der. For fanden der. Jeg siger tak for hjælpen. Fuck, jeg ikke set. Jeg tager ham ud og giver hjernemassage. Det kan du ikke. Kom så. Så ringer jeg efter ambulancen. Kom så, dude. Wake up. Jeg ringer efter ambulancen imens. Fuck. De bremser ikke særlig godt, de her syge motorcykler her. Nej, deres motorcykel. Kommer de er på vej nu? Godt. Jeg har set dansk ambulance. Hvad er det så for en, du har? Hey, vi har en motorcykel herovre. Hvor? Skal en scooter, det der? Hvad fanden? Ja, du bliver bare der, du gør. Jeg har ham. Nej, ikke ambulance. Ikke aggressiv ambulance. Please. Hvad fanden? Ja, okay, jeg tror bare, det når han har taget ham her, manden her, så er det bare slut for episoden. Ja, det er slut for episoden. Ja. YouTube, vi håber, I nåede videoen. Vi ses! Subscribe og like og alt det der.
Og der vil ligge nogle... Ja. Der vil ligge Jeg håber, I beskrivelser... kunne lide videoen. Der vil ligge beskrivelser til vores... Eller der vil ligge Ratings. vores kanal og til en ny dansk politibil, vi er ved at arbejde på. Ah, ja. Så ja. Peace. Ja, vi ses jo til